Velkommen til Player Live, en interaktiv lege- og læringsplatform med lys, lyd og touchfunktion. Man tænder over på det der, og så hvis der er nogen, der er grønne, og det andet er røde, så skal alle dem, der er grønne, de skal tage de grønne, og dem, der er røde, de skal tage de røde. Player Live er Europas mest solgte interaktive udendørs legeprodukt og står nu på mere end 60 legepladser over hele Europa. Børns leg har ændret sig. For 20-30 år siden, der var der meget leg, der foregik ude på gaden, på legepladsen eller vejen. Fysisk aktivitet. I dag, der er det afløst af virtuel leg, der foregår i stuen, foran skærmen, foran computeren. I Player Live har vi sammen med en række førende legeeksperter udviklet et unikt legekoncept, der motiverer til mere fysisk aktivitet. Konceptet består af minicomputere kaldet satellitter. Satellitten kan med LED-lys vise farver og supplere med lyde, tale og musik, kan vi aktivere børns fantasi. Player Live kombinerer flere satellitter i legeredskaberne og kan dermed afvikle en række forskellige lege og aktiviteter til børn. Legeredskaberne kan anvendes i flere sammenhænge. Okay, vi er røde. I byrummet giver Player Live helt nye muligheder for leg og social aktivitet. Player Live har udviklet individuelle løsninger til en række kommuner i samarbejde med arkitekter. I skole- og fritidstilbud bidrager Player Live legeredskaberne aktivt til udvikling af børnenes motorik, intelligens og sociale evne. Når vi har sat edderkoppen op blandt andet sammen med andet af det samme slags, så er det jo netop for at motivere børnene, for at udvikle dem og for at give dem nogle anderledes måder at se verden på. Altså det jeg tydeligt skal se det på, det er egentlig, at når du er på det her, så har du mange forskellige bevægemønstre. Inden for læring kan Player Lives platform skabe helt ny dynamik i børns indlæring. Aktiviteten her hedder Skrald og Sjov, og den er opbygget, fordi vi gerne vil vise noget om, hvordan man kan sortere affald ud i de forskellige affaldsbeholdere. Økolariet så, at Player Lives interaktive muligheder kunne understøtte leg- og læring-metoden. Vi vil gerne have, at man skal være aktiv, og det betyder, at man skal bevæge sig. Man kan være aktiv på mange måder, men vi vil også gerne have, at man er aktiv med kroppen, så man handler samtidig med, at man lærer noget aktivt ind i hjernen. Et af resultaterne i Player Lives løbende udvikling af nye produkter er mobile, trådløse systemer. Der er mange børn, de er utrolig glade for at spille fodbold, men der er også dem, der synes, at fodbold, det er ikke lige mig. De vil gerne prøve noget andet. Og der gør det lys og lyde, de gør sådan helt utrolige ting med de børn, fordi de kommer også til at løbe efter de her ting, uden de tænker over det. Player Lives legeredskaber er bygget til udendørs forhold og hårdt slid. I rustfrit stål og vandtæt robust plastmateriale er de testet til meget kraftige slag. Legeredskaber fra Player Live lever derfor op til de krav om robusthed, der stilles til en legeplads. Det digitale interaktive legesystem giver mulighed for uendelig mange aktiviteter og lege, og Player Live udvikler løbende nye lege, der kan lægges ind i satellitterne. Med satellittens helt basale egenskaber af lys, lyd og touch, så har vi i fremtiden alle muligheder for at udvikle de helt rigtige, interessante spil. Player Live. Activate, engage, entertain.